Så er den her noget for dig. Alcatel Easy, som du kan høre tale til, selvom du er flere meter væk. Kan jeg bruge Alcatel Easy på sponsorfonen? Ja, det kan alle, som er kunde hos Sonofon. Men prisen gælder kun til 30. april. Børsens nyhedsmagasin præsenterer nye fortællinger om de store, der banker de små. Om politisk rænkespil på højeste plan. Og om alt det, der gemmer sig bag tågesnakken. Følg med, når landets bedste erhvervsjournalister går tæt på erhvervslivets kometer og blå lys. Hver mandag i 6 måneder for kun 495 kroner. Ring 38 17 18 19 og få indblik på højere plan. Britney Spears, USA's nye 17-årige superstjerne. Hitter nu over hele verden med albumet Baby One More Time. Albumet Baby One More Time med Britney Spears er her nu. Ciao, Angelo. Ciao, Romano. Den eneste benzin, der er tilladt hos Ferrari, er Shell-formula. Tænk over det, når du tanker, også selvom din bil hedder noget andet. Shell-formula, bilens bedste benzin. Det er dejligt at slå pjalterne sammen, også selvom det er et problem at få dem vasket. Ring 8x8 og bliv rigtig installeret. Goddag, det er for Lisi. Jeg hedder Peter. Hos Lisi kan du altid bytte den vaskemaskine, du har lejet, til en, du selv kan tilslutte vandhanen. Lej for 189 per måned en Whirlpool topbetjent vaskemaskine, du selv kan tilslutte, eller lej en frontbetjent AEG. Lisi. Lej. Helt enkelt. Hvis du vidste, hvad CD-ROM'en fra Get2Net kan gøre for dig, vil du ikke sidde og kigge på den her tv-reklame lige nu. Brug den. Den er gratis. Get2Net. Mest internet for pengene. Robbie Williams. Årets helt store gennembrud. Tre hitsingler. Et kanon album. Robbie Williams, I've been expecting you. Direkte fodbold fra Faxe Kondi Ligaen på 3+. Favoritdræberne Lyngby mod dumpekandidaterne Aarhus Fremad. Begge hold har hårdt brug for de 3 point. Se Lyngby mod Aarhus Fremad i aften 18:40 på 3+. Kampen præsenteres i samarbejde med BT. David Letterman er ikke læge. Every part of you is... David Letterman er heller ikke psykolog. I am sick and tired of people whining and whimpering. Og David Letterman er bestemt ikke revisor. Put away your cash cards, I'll buy a TV. Faktisk er David Letterman ikke kvalificeret til at udtale sig om noget som helst. Men det stopper ham ikke. Am I right, ladies and gentlemen? David Letterman, mandag til fredag, 17:50 på 3+. Hey, you kids, go to bed, you punks, you rotten punks.